træerne ligner godt nok nogle, vi engang har haft til min mormor fældet, fordi de skyggede for roserne. Jeg ved ikke. Andet kan jeg ikke sige. Tak. Okay. Jeg skal lige kigge på den her. Kom. Ja. Okay, det her det er vingården. Ja, og tegningen på der står på afdøde soveværelse. Hvad med det der kryds der i hjertet? Det minder om skattekort. Marker det et eller andet? Det markerer jo et sted på vingården. Er det en rebus? Der er både minus en bog og minusvægt, så det er ikke. Okay, så vi har et rebus. Jeg skal vende sådan der på huset derovre. Mhm. Okay. Og togmus ting.